Af og til står vi sammen i fryd og gamme. Som for eksempel i juni, da vi i samhørighed fik smidt Venstre endnu længere over mod højre. Mod Pia og Tullen, og derved sendt resten af Danmark ud i kulden. Og her som jeg troede, vi var færdige med ministerrådet, så sniger der sig en slinger i valsen ind i form af Esben Lunde Larsen på vej mod afgrunden. Men hvad handler det i grunden om? Jo, vi har at gøre med en sag om opsætning af vindmøller ved Stauning Lufthavn, der blev nedlagt, fordi Trafikstyrelsen sagde nej grundet sikkerhedsproblemer. Og efter det, der skulle man jo tro, at der ikke var brug for at sidde og glo til flere møder. Men nej, Esben Lunde vil have de vindmøller. Men hvorfor? Jo, der var vist noget med 132 millioner, der var afsat til kompensation til nuværende vindmølleejere. Og det er vel fint nok. Hvis bare ikke, at denne kunde tilfældigvis var hans far og hans bror, og når jo Esben Lunde. For så ville man jo mene, at Esben havde været inhabil i forhandlingerne, og derved burde regne med at stå til regnskab for sine handlinger. Men hvorfor trække kortet om ærlighed og kærlighed, når man kan trække det sikre kort ud af bedrag, nemlig fornægtelse? Esben han kan simpelthen ikke huske, om han nåede at erklære sig inhabil og gå uden for døren. Nå for søren. Men lad os slå koldt vand i blodet og slå en streg over det. For vi elsker jo alligevel vindmøller her i landet. For vi fører jo ellers ikke i så meget andet. Og Ringkøbing Skjern, de kan derved beholde deres vise mand. Og har man sagt Skjern, så må man også hellere lige sige Mads. Og dedikere tanken til matadoren. Ham, der trækker i snoren og snor alle om sin lillefinger. For Esben Lunde, han har snoret og gjort det godt. Så godt, at vi alle sammen har set afslappet til, mens teologen fra Bibelskolen gik hen og blev forskningsminister. For der er logikken da indlysende. Manden har set det himmelske lys, så lad os da for Guds skyld give ham ansvaret for den teknologiske udvikling. Og her til slut vil jeg bare sige, at jeg jo ikke er negativ over for religiøse mennesker. For det er vi jo heldigvis ikke i Danmark.